Det gør vi, fordi vi skal bruge det til... Eller 8. Jeg har fået det alle sammen ind. Den filmer. Skal vi have maden? Det skal noteres ned jo. Eller også skal man sige det højt, så kommer det måske sådan en video. Her er du tjenesten. Er der vand i den? 17 på. 554,62 gram. Så prøver vi. Der skete ikke noget. Det er jo godt, vi lavede, men vi kunne prøve det. Så tager det fra. Lars, hvad er du forventet? Action. Det er ikke hvad, fordi jeg nåede at lukke det derude. Jeg ved, hvad der kan. Det er fordi, det ikke står helt lige. Se det. Det vejer mindre. Ja. Wow! Her ser vi så flasken og så mentosen, som har overfladen ligesom månen med de her små krater, og den prøver man så ned i flasken, og de her små huller, der er, de kan give kuldioxid, sådan så de kan forme sig, og så kan de blive frigivet, og det sker på meget, meget kort tid. Så derfor kan det bliver så til gas på den her kort tid, og det synker så til bunds, hvor det så skyder opad. Ja, her ser vi så, at almindelig luft vejer 1,3 kg per kubikmeter, hvilket så er det samme som 1,3 gram per liter. Og så herovre til venstre, så kan vi se flasken, hvor vi så har sat vores ballon ovenpå, hvor man så har Mentos inde i ballonen. Så retter man så ballonen ud, hvor de her Mentos så ryger ned i flasken, og så sker der jo det, at ballonen den bliver større, i det at gassen den kommer op i, som vi så fint på reaktionen her før i animationen. Og vi vejede den, inden vi startede, til 554,61 gram, og da den så var færdig, så var den 553,20. Derfor er den blevet 1,44 gram lettere, hvilket er næsten det samme som 1 liter almindelig luft.